Jeg lige går op og tisser. Ja, okay. Eller så... Han går lige op og tisser. Så starter man optag. Klar, hvad det er, du er gået med ind til her nu? Jeg ved i går, at... Jeg ved, om jeg kan spise 12 flødeboller og drikke 2 liter kakaomælk. Hvor jeg så skal prøve at gøre det på 2 minutter. Alright. Du siger bare til, når du er klar. Ja. Vi har stopper på. Okay. Jeg kan ikke din kode. Kig på displayet. Nej. Jeg er sur af. Det bliver meget ekstremt det her, så jeg bliver nødt til lige at forberede mig. Det er klart. Ekstra. Er I klar? Det er spørgsmålet, om du er klar. Jeg skal først spise flødebollerne, og så går jeg over til kakaoen. Må jeg gerne samle den ene op, så er jeg klar? Ja, ja. Og værsgo. Jeg tager tid. Jeg skal ikke sige noget af tid. Kom nu, Stanko. Det er hårdt, det der. Nu får du hårdt. Nej. Nej. Og så kommer de 2 liter. Shit, man, det var stærkt. Må lige hjælpe med at hælde op. Så er der en Stanko. Sidste glas. Skal du have en spand? Hvad siger klokken? Er du klar? Ja. Du klarer den på 2 minutter og 11. Ej! Det er så godt. Skal vi prøve igen? Nej. Godt klaret. Godt klaret.